Her på Handelsgymnasiet har vi rigtig mange spændende nye fag. Vi har blandt andet afsætning, international økonomi og virksomhedsøkonomi. Afsætning handler blandt andet om, hvordan virksomheden reagerer på omverdenen og på deres konkurrenter. International økonomi det er på det internationale plan, hvor man kigger på globalisering primært og hvordan vi handler med de forskellige lande. Så har vi også virksomhedsøkonomi, hvor man kigger internt, på virksomhedens regnskabsanalyse og andre nøgletal. Jeg går på Global Studies, og den har jeg valgt, fordi vi har rig mulighed for at få en masse undervisning, både på engelsk og på tysk. Og når jeg er så er færdig med handelsskolen, kunne jeg godt tænke mig at studere i København og læse erhvervsøkonomi og psykologi, hvilket læner sig lidt op af virksomhedsøkonomi og psykologi, som er to fag, jeg er blevet præsenteret for her på Handelsgymnasiet, og to fag, som jeg har været rigtig glad for.